Det er så yndigt at følges ad, også for Jes Lindholm og Mikkel Hammelsvang. De er forlovede, og de planlægger bryllup næste sommer. Jamen, forhåbningen er, at vi måske bliver gift i 23. Ligesom andre par glæder de to mænd sig til ægteskabet. Mange detaljer er allerede på plads. Forlovelsesringene har for eksempel en ganske særlig historie. Så der er masser af små sølvperler rundt omkring, og så er det kun lige de to diamanter, som skinner igennem som noget særligt. Men parret her vil ikke blive gift i kirken. Som det ser ud lige nu, så er en borgerlig vielse en sommer. En homoseksuel mand har ikke noget alternativ. De orker ikke at tage konflikten med en præst, der nægter at vi homoseksuelle. Jeg vil da hellere have, at han siger nej op, han eller hun siger nej up front, så jeg ved, at okay, du, her er der ikke et match, end at jeg skal have en præst, der er, hvad det hedder, lidt, hvad kan man sige, med bare armbredt om på ryggen, krydser fingrene, mens at vedkommende viger også. Homoseksuelle par har siden 2012 haft muligheden for at blive viet i den danske folkekirke, men samtidig har folkekirkens præster ret til at nægte at gøre det. Der er helt klart et dilemma, og vi har fuld forståelse for, at det her emne her har udløst sådan en bombe her, som det jo har. Et svært dilemma, debatten raser, og spørgsmålet, ja, det er kompliceret. Altså, religion betyder forskellige ting, hvad hedder det, for forskellige mennesker, men jeg synes, alle, hvad hedder det, bør have mulighed for at gifte sig med den, de nu elsker. Hvis det er, at de ikke har lyst til at vie dem, så er det jo okay. Men min egen personlige holdning, det er, at det burde de komme sig over. Nu er det andre valg, at man kan tage en anden præst. Men ellers så er de jo statsansatte, og så skal de i, og så bare passe deres arbejde, jo. Det er meget gammeldags tankegang, at præster har de ekstra friheder. Jeg synes ikke, de virker særlig næstekærligt. Så jeg synes, det er en forkert holdning at have for en præst. For jeg synes, de skulle acceptere folk sådan, som de er. Her hos Jes Lindholm og Mikkel Hammelsvang er de kede af at være stridens midtpunkt. Det forlovede par tager på den ene side afstand fra diskrimination, men anerkender samtidig præsters frie valg i forhold til tro og religion. Hvis en præst har teologiske grunde til at skulle sige nej, jamen så who am I to judge, mere eller mindre. Altså lige så vel som, at jeg synes, det er fedt at blive dømt for nogle af de hvad det hedder, livsvalg, jeg træffer.